Øj, mit navn er Thomas. Og det her, det er bike. Hækkeløb. Crazy bike hækkeløb. Og kæden den er røget af, så jeg kan ikke bremse. Og håndbremsene virker ikke. Så det bliver pissefarligt. Are you ready? Fuck man, hvad laver jeg? Jeg kan ikke bare... Jeg sidder fast. Kom nu. Fuck man. Jeg tror ikke... Pis. Kan du komme op? Jeg kan ikke. Skete der noget med cyklen? De går næste kar. Se, hækken har det helt fint.